Hej, ja. Jeg vil sige, her er 5 ting, I helt sikkert kender. Her kommer den første. Ja, de ting jeg nok, at I havde prøvet, ja. Så, altså, ja. Men ja, der kommer en anden ting her. Det er nummer 2. Ja, nummer 2. Jeg kan ikke rigtig lige se på siden. Her kommer nummer 2. Klam pude. Det var jeg helt sikker på, at I har prøvet. Men den her er jeg helt sikker på, at i hvert fald pigerne har prøvet. Ja. Ja, 2 sekunder. Vi skal lige, ja. Ikke musik. Så det andet øje. Min næse! Ej! Det var jeg i hvert fald sikker på, at pigerne har prøvet. Jeg ved ikke rigtig mere drengene, så mindre I er gøy. Som man kalder det. Ja. Men ja, så er det den. Hvilken ting? Nummer hvad? Ja. Undskyld. Det er nummer 3. 3 nu. Nej, 4. 4. Nummer 4. Okay. Her kommer den. Justin, jeg ved ikke, kan sige, men jeg kan godt lide dig. Altså, jeg ved godt ikke lige Justin, selv jeg. Justin bliver fandme en del lige meget, men altså, i hvert fald med her med Justin i den her. Men det kunne være med Dina, Rihanna og sådan noget, eller drengene. Ja, det ved jeg ikke. Men her kommer 5. ting. Nu kommer den 5. ting, ja. Kom nu, lorte internet! Fuck. Ja, det... Ja. Vi ved ikke rigtig om de rigtige stykker, men det må vi så finde ud af. Nå, men ja. I kan komme og sige hej til hende, som har gjort det. Kommer nu. Skal vi se. Det er Signe. Det er Signes YouTube-profil, og ja, det er så vores video her. Okay. Hej. Jeg synes, Det gider altså ikke stoppe. Den vi